Kommer formanden for Cykelunionen Tom Lund i studiet og debatterer dopingproblemet. Men vi begynder på vandet. For først skal vi nemlig til Silkeborg, hvor vi hele dagen har fulgt verdenspremieren i 100 meter kajaksprint. Lige nu er finalen i fuld gang, og lad os gå direkte over til stadionspeakeren René Larsen. Og så er vi igennem live på TV2. Vi er klar til starten. Det er Radisson SAS Knockout Sprint 2008. Vi har stor favorit ude længst fra land. Kasper Nielsen fra Gladsaxe Kano Kajakklub, altså vinder af 200 meter til World Cup-stævnet for 2 uger siden nede i Polen. Og her nærmest Esben Østergaard fra Maribo Kajakklub, der viser knaldhurtigt i finalen. Der er kun 1/10 af skin deres indledende tider. Der er 25 meter tilbage. Det ser ud til, at det er Kasper Nielsen, der fører. Han lever op til sin favoritværdighed og vinder i overlegen stil finalen foran Esben Østergaard fra Maribo Kajakklub. Og det bliver altså Kasper Nielsen, der render med de 12.000 kroner i pengesum, og han lever op til sin favoritværdighed og sin sejr til World Cup-stævnet på 200 meter for 14 dage siden. En utrolig flot finale af de 2 roere, og vi siger mange tak for det, at roerne har leveret sådan en præstation, og vi har kunne få lov at opleve verdensklasse roning her på Papirfabrikken hele eftermiddagen. Og så må jeg sige, de store pengepræmier, de bliver overrakt om cirka en halv time nede ved Radisson SAS Hotel. Og det var simpelthen finalen herude fra Silkeborgsøerne. Kasper Nielsen, altså vinder af det hele, og det må man sige, det går altså hurtigt, når der skal sprintes i kajakdisciplinerne. Tak herfra. Tak for i dag. Tour de France. Ja, så skal vi til Tour de France, som i aftes blev ramt af årets første dopingsag. Spanieren Manuel Beltran afleverede efter første etape en positiv doping.